Ja, kom ind. Værsgo til plads. Nå, hvad bringer du her i dag? Jo, men altså, de sidste par dage her, eller faktisk det sidste års tid, der har jeg været meget træt. Jeg har sådan, du ved, haft meget arbejde, og jeg træner super meget bagefter. Og hver gang jeg har trænet og sådan noget, så har jeg bare den her træthedsfølelse. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg ved ikke, om jeg er syg eller et eller andet. Men jeg ved faktisk lige, hvad du mangler. Okay. Det er et rigtig godt produkt, helt nyt. Den helt nye Coco Booster. Føler du mangel på energi? Aldrig igen. Prøv selv at høre fra en tilfreds kunde. Før han var træt. Men så kom Coco Booster ind i mit liv. Nu er jeg frisk, og jeg sover aldrig. Bivirkninger. Ingen søvn. Men det lyder da meget interessant. Men jeg tror altså ikke rigtig helt, det virker. Prøv at tage en tår, så ser jeg på det. Okay. Hey, husk, ikke drik for meget. Coco Booster. Køb den nu. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Før var jeg altid træt. Godt. Godt. Ikke drikker den. Det må ikke holde. Okay. Det var ikke godt. Jo, det virkelig var ikke godt. Det var ikke sådan noget. Forfra. Vi prøver ikke.